Og det ser sådan her ud. Det er helt fantastisk, det ligner. Ja, det er det, jeg til. Det er så fascinerende. Ja. Så lige umiddelbart, så kunne man tro, at det var vand, fordi det var sådan noget næsten... Ja. Og det ligner, det er simpelthen fantastisk. Ja. Det er levende vand, hvis man sætter en hånd på, så begynder det at stødkoge med det samme. Man kan se, det er ikke vand. Også noget andet sjovt ved det her fødekvæster, det er, at der kommer sådan lidt noget ud af det. Hvad kan det være? Det kan godt være nitrogen, sådan en nitrogen-damp, ikke? Det er det. Gas her. Men luften består jo af 78% nitrogengas. Så hvis det ser sådan her ud, så vil det bare være tåget herinde hele tiden. Ikke? Så det er ret heldigt, at det ikke ser sådan ud. Hvad kunne det ellers være? Det hjælper, når man er dårlig ånd. Ja. Det er jo Det kunne også være ilt. Det er faktisk et rigtig godt bud. Men det er det heller ikke, fordi der er også ret meget ilt i luften. Så hvis det også er sådan ud, så vil der være måske lidt mindre tåget end her, men der vil stadigvæk være ret tåget. Så det er det heller ikke. Hvad har vi for eksempel i vores udåndingsluft? Som der også er lidt af i luften normalt. CO2, det er rigtigt. Men der er faktisk ikke ret meget mere CO2 i udåndingsluften, end der er i luften her omkring os. Der er vand. Hvis I prøver, ja, vand, hvis I alle sammen prøver lige at ånde ned i hånden. Bare sådan ånde på hånden. Man kan mærke, at det bliver sådan lidt fugtigt. Du skal simpelthen Det er simpelthen det vand, man har i udåndingsluften, og som også er lidt i luften. Men når vandet kommer herhen, hvad bliver det så til? Det bliver til is. Yes, man kan godt se det lidt her på glasset her, der kommer lidt is her. Iskrystaller. Iskrystaller. Så når vandet kommer tæt på, så bliver det simpelthen lynhurtigt til iskrystaller, og så bliver det til sådan noget tåge her, kan man næsten sige. Det kan vi prøve at oplyse om, fordi vi har nemlig taget en vandvangsmaskine. Så du kan Ja. Hvad synes I, det ligner, det vi kan lave her, og det vi får lavet her? Ja. Hvad ligner det? Er det sky, jeg så siger? Det er nemlig rigtigt, det er fuldstændig rigtigt, det er en sky. Og skyer, de er også bare lavet af bitte små iskrystaller. Prøv at stikke. Hvad er det mærkeligt ved den her sky? Er der ikke noget mærkeligt ved den sky? Den falder ned? Ja. Så det er helt okay, den kommer ud af elkedlen. Det er helt normalt. Det er helt normalt. Standard. Det er standard. Det gør jeg hver dag. Ja, det er rigtigt. Den falder nedad. Eller den falder. Og det er mærkeligt, fordi det er en sky, og skyer, de svæver jo. Så hvorfor falder den her sky nedad? Kan du pusse på langere? Fordi jeg har sagt det. Nå, ja. Så skal du bare lige være... Fordi der Så. er tung. Jeg laver lige noget mere sky. Så hvorfor falder den her sky nedad? Fordi den er kold. Det er et rigtig godt bud. Hvorfor falder kolde ting nedad? Den er lidt tungere, når det er koldt. Ja, vi snakkede om før, at det der varme luft, det ryger opad. Så er det jo klart, at så må det kolde luft ryge nedad. Og det nu er jeg brug færdig, så kan jeg det med. Sådan. Nej, det er dansk. Nej, nu får du to. Nu får jeg to. Yes. Den er dyr. Så for at vise det, så kan jeg tage den her ballon. Så der er det samme luft i hele tiden. Ja. Jeg Jeg fryser mine fødder. sådan. Så der er altså det samme luft i den her ballon hele tiden. Hvis du prøver at køle den ned, så sker der en lille sjov ting i den her ballon. Så sker der noget der lige pludselig, så kan den være her. Det kan være der. Ja, det skal selvfølgelig lige siges, at jeg stikker ikke fingrene ned i kvælstoffen. Kun ballonen. Men nu blev den altså mindre. Og kom med det æble. Det er det her, vi nogle gange kalder vinterbæder-effekten. Det kan være drengene. Altså frygt ej, fordi hvis man lige varmer lidt på den, så... Jeg går hurtigt, hvis man puster. Hvis jeg lige puster lidt på den, så bliver den altså stor igen. Så... Det er heldigt. Men nu gjorde Bo lige det samme igen. Nu kan I godt se, der er den samme luft i, så de vejer det samme hele tiden. Men nu vil vi prøve at se, hvad for en, der falder hurtigst ned. Jeg tror, den her den lige... Yes. Klar til vedløb? Ja. 3, 2, 1, nå. Ja, så er det tilstartet. Så vandt Bo ballon. Det er simpelthen fordi, det allerførste, vi skal op på tavlen, det var massefylde. Og den har samme masse, men den lille kolde ballon, den fylder mindre. Så den har en større massefylde. Og større massefylde, det flyver nedad. Og høj massefylde. Så er jeg lige omvendt. Høj massefylde nedad, lav massefylde opad.
Ja. Men hvorfor flyver de kolde skyer, hvorfor bliver de så hængende op i luften? Det er simpelthen fordi, oppe i himlen, der er der også koldt. Atmosfæren. Ja. Oppe i atmosfæren, Der er en anden atmosfæretryk. der er der også koldt. Så der er skyerne faktisk en lille smule varmere end luften omkring, så derfor bliver den svævende henover. Yes. Nå, det var kvælstof. Så bliver vi nødt til lige at snakke lidt sikkerhed omkring det her kvælstof. Så det skal vi bruge gaffatape til. Man kan Gaffatape, det bruger man til alt. spørge, hvorfor tør I overhovedet at ikke at have handsker på og sådan noget? Det er en bestemt grund til, og det skal vi vise jer. Prøv at lægge mærke til, hvad der sker på bordet her. Hvordan kvælstof det sådan svæver henover. Det er kun skandal. Jo, det er den så henover. Ja, det er fordi, det ikke ligger så på overfladen. Nej. Ja, er det noget, jeg har set før? Er det noget, der ligner noget? Jeg har set det i film. Okay. I Terminator for eksempel, der er der flyvende kvælstof. Ja, det er den der tankvogn, ja. Ja. Det skal der nu, hvor man ved. Det er Terminator 2. Ja, så hvis man har dræbt Terminator, så skal man have bare ned. Grunden til det her, det kunne man også se. For eksempel, hvis man er rigtig dårlig til at koge pasta. Så hvis vandet det koger over og rammer den varme kogeplade. Tegnet på. Det gør vi. Hvor er det tidspunkt? Ja. Så det der sker, det er vandet her, det rammer kogepladen. Så det er bunden, der rammer kogepladen først. Så det er det, der fordamper først. Så der fordamper altså en masse vand, så der ligger sådan en sky. Så resten af vanddråben, den ligger oven på den her sky af vanddamp. Og sådan noget damp, gas, det er rigtig dårligt til at lede varmen. Så det kan faktisk blive ved med at svæve rundt på den her sky. Og det er det samme, der sker her. Der svæver den bare på en sky af kvælstofgas. Her. Så hvis vi nu kom til at hælde ud af vores hånd, så ville der bare ske det her, og så ville dråberne prale af, inden vi fik forfrysning af det. Så det er derfor, vi ikke står sådan her hele tiden, fordi hvis man hældte op her, så ville det være rigtig dumt. Og havde man en handske ikke og fik noget ned i handsken, og det ikke kunne leve igennem, så fryser man også fingrene ret kraftigt. Så mister man fingrene, Ja. inden man kan nå til handsken. Så derfor har vi ikke handsker på. Ja. Man kunne også, der er andre ting med det her kvælstof. Det er langt med tilbøjsviden. Man kan sikkert se, der står noget på. Så har vi de her terrordunke, på bare sådan løst låg. Det kan ikke skrues fast. Og det er fordi kvælstof, det udvider sig ca. 650 gange, når det går fra at være flydende til at være gas. Så må man helst ikke lukke det ind i en selvlukket beholder, fordi så er det jo lidt ligesom en bombe. Ja, så det Så gør vi. det gør vi. Har du også ud? Ja, så kvælstof ned i bøtten her, og så har vi sådan en fin låg. Og nu håber jeg, at det passer nedover. Hvor er det ud til? Så det er sådan, vores låg, det er sådan lidt udsat. Gaffatape. Så det er ikke nogen lukket beholder. Det er lige noget jungter. Ja. Det kommer ikke til at du. Den er... Nå, Jeg har ellers lige lavet vred. der skåser i stykker. Den virker ikke. Har du handsker? Du prøver lige at se. Så. Den står lige. Ja, den får lige lov at stå lidt. Fordi der er handsken. Jamen, jeg har lige sagt, at den ikke var handsker på. Nå, men nu du er fuldstændig ret. Ja, nu har jeg holdt ovenpå. Nej, fordi så kan jeg ikke skyde noget i hovedet, men... Ja, det er Så. sådan. Nu sætter vi lige herovre under bordet, så der ikke er nogen, der... Så er en fuser. Hvad får det så? Godt. Den får lov at stå der. Nå, vi kan lukke det ind i en anden beholder, så, som virker. Har vi den? Har du den? Den ligger i kassen. Nej, kufferen. Sådan. Så her har vi en lidt mindre beholder. Den er så knap så fed, men den virker. Sådan. Så man kunne jo få lidt kvælstof i den her. Så er det, jeg sprutter lidt her. Sådan. Og så lukker vi til. Sådan. Og det kan man så gøre igen, hvis man kan finde formen. Bang! Så gør vi ikke det mere. Så det er altså derfor, hvis man nu lukker det ind i en beholder, hvor låget ikke lige kunne få bag, så er det altså det hele, der eksploderer, og det er ikke så smart. Flere beholdere? Ja. Tager du den? Ja. Ja.
Lige så Vil du godt. gøre det først? Godt. Ja, eller... Okay, Nej, det er ikke. Det er også... det kan vi også gøre. Jeg vil gerne hele. Okay. Så en kold sommerdag. Varmt. Varmt. Sommerdag plejer at være varm. Hvis man en varm sommerdag, eller tager til Dubai eller et eller andet, hvor der er rigtig varmt, så må jeg tænke, hvad det er så ikke smart lige at drikke det her? Så er det, altså, det er meget koldere, ikke? Så kan man drikke en lille smule af det her, i stedet for at drikke 3 colaer. Så bliver man kølet ned, og så behøver man heller ikke at have det fugle og sådan noget. Ja. Så hvis Bo han nu går på restaurant og siger, tjener, jeg skal lige have sådan et Fill me up. shot kvælstof her. Altså, det er selvfølgelig vores yndlingschok, der er sådan noget. Så er det en god idé at drikke det. Nej. Så skal man bruge en forsøgsperson, der er dummere end sig selv. Ja. Og derfor så har vi Lars bror. Hey, Eller han hedder Knud. okay. Nej, Knud. Men Ja, og nu tager Bo den der på. I behøver ikke den endnu. Bo skal nok sige til. Når Det Bo gør. skål. Når Bo han skåler med jer, så er lige fingrene i ørerne. Tak, Oscar. nu sætter jeg munden til shotglasset. På. Får vi lidt luft i maven. Så siger vi skål. Fingrene i ørerne.